God eftermiddag og velkommen til studiebesøg hos Astrid Skibsted. Mit navn er Karen Grøn, og jeg er så heldig at være direktør på Trapholz og kurator på vores store projekt Dataspejlet, som Astrid Skibsted har skabt til Trapholz sammen med jer. Inden vi går i gang, skal jeg lige give lidt Zoom-instruktioner. Vi er selv lidt rustne i vores måde at bruge Zoom. Det er længe siden, vi har været på det med de her store events. Og vi skal lige sige, at vi foreslår, at alle har deres billeder på, så kan vi nemlig se hinanden. Det er lidt hyggeligt. Hvis man går op i højre hjørne, så er der en view-knap, hvis man er på telefon, på en computer. Og der kan man vælge, om man vil have speaker view, eller om man vil have galleri og kan se alle andre. Og man kan veksle mellem de to, sådan så at man en gang imellem kan fuld styrke på Astrid og Company. Og man kan så også lige op hen og se, hvem der ellers er af andre, der er med i dataspejlet. Så ja, mit forslag er, at man putter sit billede på, tænder for videoen, og det kan I se nede i venstre hjørne. Men det vi skal, det er, at vi skal på besøg hos Astrid og hendes team, der er i gang med at samle dataspejlet. Jeg tænker, at I kan, jeg skal sige en ting mere, det er, at nede i chatten, der kan I stille spørgsmål. Og Nina, hun er selvfølgelig også med, og kan hjælpe jer med, hvis I har nogle spørgsmål. Men I kan også godt stille spørgsmål til Astrid inde i chatten, og så prøver vi at samle op undervejs eller til sidst på jeres spørgsmål. Så endelig bare deltage. Det er virkelig skønt. Vi er faktisk 82, der er med her i eftermiddag. Så det er jo ganske fantastisk. Men nok for det, alt det praktiske. Har sagt alt det, jeg skal, Nina? Det mener hun. Så tror jeg bare, at jeg vil give ordet til Astrid og hendes dygtige folk. Hej Astrid. Vi skal lige have unmuted, Astrid. Skal jeg gøre det? Da jeg har taget hosten, siger Nina, så det gør jeg da bare. Jeg unmuter. Hej Astrid. Sådan der. Hej og velkommen til. Det virkede. Hvad det hedder? Jamen jeg sidder i Aarhus og samler det her store værk. Og det lokale vi er i nu, det er oppe på det gamle Amts sygehus. Hvis nogen af jer har været på hospitalet i Aarhus i gamle dage, så var det her. Ikke her, fordi her der var det store kedelrum. Og vi har brug for rigtig meget plads til at samle det her værk, fordi vi arbejder i formater, der er 6 meter lange, og det kræver plads. Så jeg er meget heldig at få lov til at låne det her sted, og der er teaterfolk og musikere og snedker og metalværksted og syværksted lige inde ved siden af, så der er masser af gode og spændende folk at have en hverdag sammen med. Og så vil jeg lige præsentere os. Dem, som er her i dag, nu må I ikke løbe væk. Men der er Karoline, som har hjulpet til, og så er der Pia og Ida, som er min praktikant hele det her semester fra designskolen. Og vi har simpelthen hele tiden været 3 personer i gang, fordi det er så mange, at det giver mening at sidde og sy på en gang. Og hvor mange uger har vi været i gang nu? Jeg kan næsten ikke tælle mere. Den fjerde uge, vi har været i gang med at sy. Men forberedelserne derinde har taget mange flere uger. Og I skal næsten lige på land, skal ikke lige se, når vi ruller. Fordi det som, vi ruller lige tilbage, fordi det, når vi skal håndtere de her kæmpe formater, det her kæmpe store puslespil, 4-6 gange 3 meter paneler, så kan man ikke bare sidde og arbejde inde midt på stoffet, ved at lægge det hele ud på et bord. Vi er simpelthen nødt til at rulle det op. Og vi har taget inspiration i sådan en gammeldags gobelæng broderiramme, men har forstørret den helt gevaldigt og bygget den ud af ventilationsrør. Så vi har det her 3 meter. Jeg ved ikke, om I kan fornemme rummet her, men der er 3 meter hen til Karoline. Og så kan vi simpelthen nu, er vi klar til faktisk at rulle frem, fordi vi har lige syet en række på, og så syr vi den næste række på. Og det foregår helt håndholdt ved, at vi drejer
Altså lidt ligesom bumle på en væv, ikke? Så er vi klar til den næste række. Og vi monterer de her broderier både på indersiden og ydersiden af de her paneler. Fordi den tekstile installation, som vi bygger, der kan man jo gå også imellem lagene. Og det er enormt spændende at se jeres broderier fra begge sider. Det her projekt handler jo også om, kan man sige, at vende noget på vrangen, som vi ellers ikke kigger på, men det samme gælder også helt fysisk fra jeres broderier, at vi kommer til simpelthen at kunne se dem igennem stoffet. Og det giver en enormt fin effekt, også med lyset, at vi kan se bagsider og forsider og vandre på begge sider. Jeg griber lige ud efter en prøve, så I kan se. Men nu holder jeg ind på min skærm. Det her, det er en syprøve. Så det her, det har været den første test i sådan et større format. Så kan man lige gå lidt bagland, så kan I se den foran mig. Jeg kan simpelthen se, hvordan broderierne er både på den ene side og den anden side. Så når vi har syet dem fast på de rigtige paneler, så har vi først rullet, vender mig lige sådan her, altså simpelthen den ene side op, vi har taget forsiden først, monteret alle broderierne på der, taget det hele af igen, rullet op på bagsiden, og så simpelthen monteret dem på der. Så ud af de her fire paneler, så har vi simpelthen skulle rulle op 8 gange. Og det vi er i gang med nu, det er faktisk den sidste og 8. side i det her værk. Så det er ret, det er sådan helt, virkelig, det er virkelig nogle vendepunkter undervejs. Men når vi er færdige her, så er vi meget tæt på målet. Men jeg tænker lige, jeg vil vise, altså fordi nu er vi simpelthen i gang med at sy en ny række på. Så jeg vil tage mit kamera og simpelthen føre det hen, så I kan se, hvordan det foregår. Skal vi lige lægge målesnoren ud? Er der nogen, der gider at tage målesnoren, den ligger? Fordi det, vi har gjort på forsiden, nu er vi jo i gang med side 2 på det her panel, det er, altså fordi en ting er at sy det hele fast i hånden, men en anden ting er at holde styr på, at alting er placeret der, hvor det skal. Fordi vi arbejder jo altså i lige linjer, både vandret og lodret. Og for at kunne styre det, altså i 3x6 meter, så skal man virkelig være sirlig og måle op. Vi har simpelthen målt ud. Har vi det? Har vi båndet på? Ja, du har det. Kan du lige komme med? Er det ikke den der? Men den ligger på gulvet der. Fordi vi havde lagt den frem. Så hvis I lægger den frem, så tager jeg simpelthen lige kameraet nu, og så kan vi se, hvordan arbejdet ser ud. Og der vil I også lægge mærke til, at der er allerede broderier på den anden side. Og så er vi så i gang med at brodere, eller nej, at sætte og montere broderierne på bagsiden. Så nu tager jeg kameraet. Nu kan I ikke se mig mere, nu kan I se alle de andre. Og tilgiv mig, hvis det bliver sådan lidt håndholdt her. Nu holder jeg lige øje med, hvad kan vi se her? Den snor, vi ser her, den har simpelthen, det er den, vi har brugt til simpelthen at space de enkelte broderier ud, så vi både kan se, hvordan er de placeret, og hvad er afstanden imellem dem. Også fordi vi har, der er også tomme, altså der er også tomme pladser. Det er jo ikke fyldt fuldstændig ud. Det kommer jeg til bagefter, men hvis vi skal, og vi skal nå, kan vi nå helt hen og se det broderi der? Det er faktisk den plads her. Mm-hmm. Kan lige se, kan vi se Idas hænder nu? Så det simpelthen foregår. Åh ja, tak. Kom vi tættere på. Ja. Vi hæfter simpelthen i det første hjørne. Syr hele vejen rundt til næste hjørne. Og hæfter hernede under Idas arm. Og så en ny tråd, og så det andet, de to andre sider. Men altså, jeg vil sige, at det tager lige så lang tid at lave det der sirlige arbejde med at måle ud og få lagt alting præcist. Det tager lige så lang tid som at sy. Men det kender I sikkert også fra jeres eget håndarbejde, og det er det der med også at lave alt forarbejdet inden, der gør, at det hele bliver skarpt og flot. Nu zoomer jeg lige kameraet tilbage, så kan I se. Vi kan se dem alle sammen arbejde der. Sådan her.
Jeg lige viser. Så vi ser, om man kan holde det her op, fordi... jeg prøver lige hernede igen. Jeg drejer lige ud, så man kan se mig igen. Fordi vi modtog jo broderierne her efter sommerferien. Kom Nina kørende, det kan I se billeder af på Facebook også, op til mig i Mejlgade. Og så fik jeg simpelthen kasserne med alle jeres, hvad er det, 630 broderier, vi har. Og vi vidste jo ikke, man kan sige det, vi vidste jo ikke, hvor mange vi ville få af de forskellige farver. Fordi der er jo fire farver, I har broderet på, altså stoffet bunden i det der hørlæder, som I alle sammen har haft. Der er violet, der er lysblå, der er sådan olivengrøn, og så er der den lyserøde, vi vil montere nu. Men vi var ikke klar over, hvor mange der ville komme af de forskellige, om der ville være cirka lige mange, eller altså simpelthen den her fordeling. Og det, det er ligesom endt sådan, at der er et panel, der har der næsten fyldt ud, og så er der et panel, det mørke, som har nærmest 50 mindre end det første. Og så er der de to her, den med de violette og den lyserøde her, som har cirka lige mange. Hvor mange er det? Omkring 150. Hvor den, der fyldte mest ud, havde næsten 200. Og 134 på den, der havde færrest. Og den fordeling her, vi skulle forholde os til, også sådan rent æstetisk og få til at fungere. Og jeg er faktisk meget glad for, at de netop ikke er ens. Fordi i sådan et værk her, altså hvis det hele bare er symmetrisk, så regner vi ret hurtigt ud, hvad der foregår visuelt. Men det, at der er både fortættede områder og områder, hvor der er mere åbent, det giver en rigtig fin sådan oplevelse og dynamik i det her værk. Men da vi ligesom har talt igennem, hvor mange er der hver, så kunne vi gå i gang med, og det var Ida og mig, gik i gang med at lave en plan for, hvordan skal vi så fordele broderierne på de her fire paneler. Og det gjorde vi, inden vi overhovedet kom herop ind på mit værksted i en computer, så lavede vi simpelthen puslespillene. Jeg ved ikke, om I kan se, her er ligesom den lille model af den her 6, af det her 6 meter høje panel, som her er 30 cm. Og så kunne vi simpelthen fordele, hvor mange skal der være på forsiden, hvor skal der være hul, hvor mange skal der være på bagsiden, og hvordan kan vi fordele dem, så de ligesom har, så det bliver smukt og harmonisk, og så der ikke kommer nogen underlige mønstre, som man ikke er interesseret i. Det skulle have sådan en eller anden form for jævn, harmonisk fordeling. Og de hænger, det er jo så de her tegninger, vi har forholdt os til, når vi så har fordelt alle jeres broderier, også efter farverne og planerne. Jeg ved ikke, om I kan se, de hænger simpelthen derovre på væggen bag os. Kan man se dem der? De hænger over på den blå side. Og det er jo så dem, vi har forholdt os til, for overhovedet at kunne have et overblik over, hvad vi havde gang i. Fordi det er svært at se noget, der er så stort. Det kan man bedre i sådan et rum, som vi er i nu, men man er også nødt til at lave de her tegninger for overhovedet at se, hvad der foregår. Nu drejer jeg lige kameraet en sidste gang, fordi vi skal lige ned og se resten af lokalet og gulvet. Man ser noget af rummet her. Altså vi har enormt meget gulvplads, og det er den gulvplads, vi har været nødt til at tage i brug for at kunne lave puslespillene. Og de tre vævede baner, der ligger på gulvet nu, det er faktisk de tre baner, der forholder sig til de broderier, vi er i gang med at montere på. Og de farver, som I har haft i jeres broderikits, de kommer simpelthen fra farverne i de her vævninger. Og det er dem, vi også har forholdt os til i det, vi har fordelt. Jamen, hvilke broderi skal være, hvor, hvad for nogen skal være ved siden af hinanden. Der har vi også kigget på, altså imellem jeres broderi, er der nogen, der ligesom har snakket med hinanden? Er der nogen former, nogen broderisting, nogen, der sådan har været tætte, nogen, der har været åbne, som har givet mening at ligge sammen? Og det vil I også forhåbentlig kunne se i det store værk, altså at den placering, som jeres individuelle broderier har fået, giver en mening i helheden. Og måden, hvis I gerne vil, når I skal lede efter jeres eget broderi, jeg ved, at det er det, jeg har delt billeder ind på Facebook, og det er det, som også, altså hver gang
jeg lægger billedet op, så er det sådan, kan jeg se min, eller kan jeg ikke se min? Men det kommer I til i det færdige værk, fordi alle de bidrag, vi har fået, de er til stede i det her værk. Og når jeg siger alle, det er simpelthen dem alle sammen. Vi har også modtaget nogen, som ikke, for eksempel ikke har været helt færdige, og hvor der ikke har været en signatur på. Men de har givet mening i helheden, fordi det er ikke nødvendigvis alle flader, der skal være fyldt fuldstændig ud. Så der er nogen, hvor nogen bare har broderet en enkel lille cirkel, og den kan stå sådan enormt smukt mellem noget af det andet. Så selv de her også ufærdige ting, de har fået en plads og giver et fint spil mellem de andre. Og faktisk også, der har været, de fleste af jer har jo fulgt de regler, vi har lavet, men der er også, der er jo selvfølgelig også variationer inden for det. Og det sjove er jo så, når man ser helheden i det, og når vi har lagt de her store puslespil op for, hvad der skulle være placeret hvor, så har det hele ligesom samlet sig og givet mening. Også dem af jer, der for eksempel har byttet farver. Så der er nogen fra farveskalaen, der egentlig hører til i den modsatte side af værket, som for eksempel befinder sig her. Men hvor det måske er det lille element af friktion eller anderledeshed, som så giver et lille lys. Altså det er ikke engang sikkert, at de kommer til at lægge mærke til det, men det er det, der gør, at der er noget spændende også at gå på opdagelse i. Ja. Er der mere, hvis ligesom... Jeg tænker, er der nogle spørgsmål? Fordi det er der garanteret. Nogle spørgsmål til det her arbejde? Der er ikke nogen spørgsmål endnu. Men hvis man har nogle spørgsmål, så kan man sætte dem ind på chatten, så skal vi nok føre dem videre. Men jeg har da et spørgsmål. Ja, hvad spørger du om? Kan du ikke fortælle lidt om farverne i de vævede stykker, der ligger på gulvet lige nu? Altså, ja. Hvordan har du fundet ud af, at lige de vævede stykker skulle høre sammen? Jamen altså, det er jo, det jeg har arbejdet med, er jo hele den store cirkel, som så har været inddelt i fire dele. Så de har skulle fungere som en helhed, men de har også skulle fungere som deres individuelle... fordi de her tre farver, de forholder sig jo så til det gule panel med de lyserøde broderier. Og det er jo fordi, det er jo sådan noget, man kan ikke forklare det sådan fuldstændigt, men der sker noget i forhold til det gule og det grønne. Der er noget af det gule, der jo også går igen i vævningerne her. Der sker også sådan noget næsten sådan temperamentsmæssigt, eller næsten det er helt klart forårssiden i det her værk. Man kan både se det som en slags årshjul. Der er en side, der også helt klart er efterårsagtig, og en, der er forårsagtig, men det her det er helt klart sommersiden i værket. Der er ligesom nogle farver, der spirer frem, og det er det her meget varme solgule. Så på den måde er der nogle farver der er kommet til at høre sammen. Men når jeg har arbejdet med det, har jeg jo flyttet rundt på dem, indtil den logik ligesom kom frem. Der er nogen, der spørger, om vi kan tage kameraet hen til væggen, så I kan se de der tegninger. Det kan vi godt. Caroline, vil du hjælpe mig med at løfte computeren? Ja, og hvis jeg siger, det kan du så også fortælle os, bliver det hele meget gennemsigtigt? Ja, det gør det jo. Det er jo meget transparent, de her paneler. Det her tekstil er jo, det er jo også den prøve, jeg viste her. Men nu går vi lige hen til... Lige rejser mig op her. Det er meget transparent tekstil. Og så du gør noget lidt farligt ved, at du siger, at dem, der har lavet... Altså, det er lige bare, du siger, at dem, der har brugt reglerne, de skaber liv i værket. Det, er det måske ikke lige at tage munden lidt fuld? Altså, ville det have fungeret, hvis alle bare havde brugt reglerne? Nej, det havde ikke fungeret overhovedet. Det er så vigtigt, at 99%, 99,1% faktisk har arbejdet sådan, som vi har... Den ramme, vi har sat, fordi... Ellers så ville det ikke hænge sammen. Og det er det, der gør, at vi kan rumme nogle af de der afstikker også. Altså, men det har været meget interessant. Jeg har virkelig gerne ville, at der ikke var noget, der skulle ikke være med. At det her værk var så stort og har så stor en form og så mange farver i sig, at der bliver en plads til det hele. Men det er enormt vigtigt, at langt de fleste faktisk arbejder inden for rammen. Fordi ellers ville det ikke være en helhed, så ville det ikke være sammen. Og du har jo en utrolig kompleksitet, både med de vævede baner og med de transparente farver, som det bliver snydt på, plus broderierne. Ja.
Og hvis, hvad kan man sige, man kunne også have risikeret, når man havde brudt reglerne, at man var kommet hen og var blevet udstillet et helt andet sted i en anden sammenhæng, fordi ja. at det jo, altså ikke altid, man bare kan favne det. Nej, men det er det ikke. Byttet tråde, at bliver spurgt ind til. Altså, hvad mener du egentlig med, at der er nogen, der har byttet tråde? Hvad er det, du har opdaget der? Jamen, jeg tror simpelthen, jeg ved det jo ikke. Jeg ved jo ikke, hvad der er sket, men der er jo nogen, der måske har siddet sammen og tænkt, jamen, den røde, du har der, må jeg ikke få den, fordi den passer godt i min. Men i virkeligheden har man siddet og broderet her i den lyserøde side, hvor den røde slet ikke bor. Ikke i den her orden. Så det er sådan, måske, jeg ved det ikke. Men så det er jo det. Er der nogen, der har siddet og tænkt, ej, jeg kan bedre lide den farve, så vi bytter lige. Det er der ikke nogen, der opdager. Ja, det tror jeg da. Jeg ved det ikke. Der er nogen, der har været frække. Og det er jo sådan, det ved jeg ikke. Altså nu, de har jo mere erfaring med det her, end jeg har, Karen. Men det er jo, det vil jo altid, det vil jo altid ske. Det, men vi ved jo ikke, hvad det er, der sker. Det er det, der er så vidunderligt og forudsigeligt ved det. At vi ligesom ikke, vi ved ikke, hvad det er, vi får igen. Vi forholder os til det. Og der er så mange, altså, og det mener jeg på aller, aller bedste måde, der er så mange positive overraskelser, så mange uforudsete elementer jo inden for rammen, som vi så integrerer. Og det er jo også der, altså der er jo ikke en kunstnerisk proces uden den uforudsigelighed. Så er man jo bare i gang med at følge en opskrift. Og du havde også tænkt, alle har fået en hvid tråd til at ligesom lave det, ja. det skjulte, eller det man egentlig ikke rigtig synes andre skulle se. Ja. Eller, hvordan fungerer det med den hvide tråd? Du kan lige høre det sidste, du sagde, men ja, der hvordan, er... Hvordan fungerer det med den hvide tråd? Jamen, det fungerer enormt fint. Altså, den er ret synlig i forhold til de andre. Så man vil kunne se hvide pletter rundt omkring. Og den er til stede på alle sider. Det er jo ikke, den er på ingen måde til stede på alle broderier. Men den har sådan ligesom... Det giver dig sådan nogle overvejelser. Vi har da også siddet og gættet på, at jeg ved, hvad den repræsenterer, kan vide, hvad den betyder. Men det er jo så op til den enkelte, ikke? Og der er jo også der, hvor I har lavet alle jeres noter og fortællinger, som jo faktisk ja, rummer de der fortællinger. Men vi andre kan jo gå og gætte på, hvad det så er. Men den er der. Den er blevet brugt, den hvide tråd. Så vil jeg spørge, hvis den 1000 ud, at vi tager fast med 660 tilbage. Det er mig, der kan svare på den. Ja, det er vi i sandhed. Fordi at have så høj en, over 50% dagleveret tilbage, det er faktisk ret godt. Og det, der er det særlige interessante her, det er, at det har jo ikke været et ukompliceret projekt, heller ikke for os på Trapholt. Vi synes nok, at vi udfordrede både alle jer deltagere og os selv. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at, og det lyder måske fjollet, men vi røg jo altså også ind i havesæsonen, fordi det er på grund af, at teknologien kom så sent i gang, hvis det var så svært for os at få teknologien til at være klar. Så vi kom jo først i gang sidst i marts, og det ved vi af erfaring, at det er, altså vi røg over i maj, hvor vi jo mange af os var ude og plante radiser, og solen skinnede. Og der var nogle, hvad skal man sige, det jeg vil kalde strukturelle forhindringer, som gør, at jeg var, altså, jeg skal ikke være længe, skjult på, at vi var der bekymret for, hvor mange vi ville få tilbage, fordi det var så svært. Men I har jo været mega seje. Altså, ja. Det må man bare sige. En total sej gruppe, vi arbejder med. Og formidler vi noget omkring data? Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Og vi har tænkt os også at lave et, altså faktisk opfordre gæster til, at de selv kan gå hjem og lave et dataspejl. Og vi formidler også den pointe, som I jo har erfaret på egen krop, som er, at det var måske svært at genkende sig selv en til en i det dataspejl. Man skulle jo ind og rode for at finde et ord, der passede. Og man håber jo altid på, at verden ser en. Men det her, det fortæller altså også noget om, at der er nogle programmører, nogle algoritmer, som går ind og laver et verdensbillede, som måske ikke er sådan, som vi selv ser det. Så mange af os har jo været på arbejde med at grave ord frem, der gav mening. Det fortæller jo så noget om, hvad en robot eller en maskine jo faktisk ikke rigtig kan, selvom den er nok så god. Så det formidler vi altså også, den her tvivl, man har. Men vi formidler også, at folk kan lave deres eget dataspejl, når de kommer hjem fra udstillingen. Og vi laver også skolematerialer og opfordrer skoler til
at gennemføre datasparingsproces og lave det med broderi, eller med akvarel, eller med tegning. Altså hvis der er nogen af jer, der arbejder i folkeskolen eller i gymnasiale uddannelser, så har vi i hvert fald også det klar til jer. Tilbage til dig, Astrid. Jamen jeg tænkte lige på, for der var en forespørgsel på at se alle vores digitale tegninger der af kompositionerne. Og må jeg ikke få lov at dele dem på Facebook, fordi jeg tror simpelthen ikke, I kan se det, hvis jeg flytter min computer derhen. Vi deler et billede af det på Facebook, så I kan se for- og bagsider. Og der har vi jo simpelthen også stået, det kan I så også se, simpelthen krydset af, tjekket af for hver række, vi har syet, så man simpelthen vi har kunne følge med i, hvor langt vi nåede. Og jeg lover det, jeg tager et billede af det. Astrid, der bliver også spurgt om, hvad har overrasket dig mest i projektet? Altså det hele, eller den her del, den her monteringsdel, eller bare det hele taget? Det hele. Det hele. Jamen, det er altså svært at svare på, det er jo mange ting, men det er altså volumen af, hvad vi, altså hvor langt vi kan komme rundt og ud, altså hvor stor en villighed der er, bare generelt, både fra museet og fra alle, der har meldt sig ind og hjulpet og gjort ting. Altså hvor langt man kan komme, og hvor stort man kan arbejde, når man er så mange, der griber ind. Og vi har simpelthen ikke lavet noget i det her projekt, hvor vi er sprunget over, hvor gæret er lavest. Altså det alt har været fuld skrue. Det er ikke sådan noget med at overveje, om vi orker at lave noget, der er 6 meter højt. Selvfølgelig skal vi lave 6 meter højt. Og selvfølgelig kan vi finde ud af at få alle jer igennem det her meget besværlige dataindsamlingsarbejde og sådan noget. Det er simpelthen, jeg tror måske mest det, og så den hjælpsomhed, der ligger i og simpelthen være med og aktivt med og bidrage på alle mulige ledere og kanter. Og jeg har endda også fornemmelsen af, at hvis vi kunne sådan rent praktisk have jer alle sammen med ind og sy i det her rum, så var I næsten alle sammen kommet styrtende og havde sagt, selvfølgelig, jeg kommer, jeg syr. Det er enormt dejligt at have den opbakning. I har jo så siddet på Facebook og hjemme ved jer selv og kommenteret og hæppet og hele vejen igennem jo. Og det er vi meget glade for. Der bliver spurgt om, hvordan historien er blevet inddraget i projektet. Og så der er jo blevet indleveret til det, når man har afleveret og registreret værken, så har der været en lille tekst. Og de kommer ind i en database, som man kan søge i nede i udstillingen. Og så overvejer vi, om vi synes, at de vil, også vil være gode i kataloget. Og det ved vi ikke lige helt endnu. Det tykker vi lidt på. Så det er det der. Men de kommer til at være, man kan søge dem frem alle sammen. Og så tror jeg, vi måske udvælger et par, hvad skal man sige, citater, som er typiske, som vi så måske formidler på en eller anden måde. Der er alligevel 630. Så det kigger vi lidt på lige for tiden. Ja. Stor ros af det her. Jeg har et spørgsmål. Hvorfor har I de der kitler på, Astrid? Nu rejser vi op. Vi har simpelthen kitler på her. De er sådan bundet i ryggen. Men det er simpelthen fordi, at vi, hvis jeg lige flytter mit kamera om her på Ida, altså vi sidder simpelthen og læner os op af tekstilerne. Og vi har armene helt ind over, og det kan vi. Vi kan ikke gøre det på andre måder. Så den her kittel, udover at vi ser rigtig søde ud med dem på, så har de meget praktisk formål i at simpelthen beskytte alle jeres broderier, så vi ikke afsætter fnuller og fnug fra vores eget tøj, eller noget, vi har spildt fra vores madpakker og sådan noget. Så det er sådan noget med, alt mad og kaffe foregår i en helt anden ende af det her rum, og hernede er der simpelthen så rent som overhovedet muligt, og derfor har vi de her kitler på. Altså jeg vil også sige, altså det skaber altså også lidt en stemning. Jeg synes faktisk, det giver sådan en sådan helt godt, jamen, så tager vi det her arbejdstøj på. Vi føler lidt, at vi sidder på sådan en systue nede i Sydfrankrig eller sådan eller andet. Der er et eller andet med, når man tager tøjet på, så er man den. Føler der rosévin med, når man har kitlen på? Ja, det har vi ikke endnu, men det burde vi virkelig. Hvem er det? Er det altså der er nogen, hvem var det, der sagde, at de mente, hvis man arbejdede på sådan en systue i Frankrig, så fik man helt sikkert champagne om fredagen. Det har vi heller ikke. Men vi har spist meget kage.
Ja. Vi er ved at runde af nu. Ja. Jeg skal lige høre, hvis man har et sidste spørgsmål, så er det sidste chance for nu, men det er jo ikke sidste chance, fordi nej, nej. Lige om et øjeblik, så er udstillingen jo op, og så skal vi jo have kæmpe finalisering. Jeg tror, det er den 19. november. Så det er jo lige om et øjeblik, at det store sker. Vores katalog det kommer til foråret, og det bliver jo også spændende at se, hvor vores forskere fra Aarhus Universitet kommer til at skrive om det. Så der er meget på vej, meget at glæde sig til. Og der er simpelthen stor folk føler sig bageret over, hvor seriøst det hele bliver håndteret. Og til jer alle sammen, der ved jeg, at når man har lavet sådan en tur, som Astrid, hun generøst har delt med os i dag, så er det meget hyggeligt at få en kommentar. Så hvis jeg har lyst til at sende en hilsen til Astrid, så sæt den endelig ind i chatten, fordi det varmer at få en hilsen med fra jer alle sammen. Så jeg tror, det er tak for nu. Og tak til dig, Astrid. Og tak til Nina, som også er med herinde på mit kontor. Og tak til jer alle sammen. Først og fremmest, fordi I har været med i dataspejlet. Og I kan også glæde jer til vores kommende projekt med Randi Samsonsen. Men også fordi I har været med her i eftermiddag. Og vi glæder os så meget til at vise jer værket. Også til at se selv, Astrid, når vi kommer frem. Altså, fordi vi kan jo... Altså, jeg vil sige, det samler sig absolut, som jeg har håbet. Altså, men samtidig, så kan man ikke... Man kan forestille sig det så og så langt, og så ser man det ligesom først, når man rigtig ser det. Først nu, vi har en fornemmelse af, hvordan virker den her transparens? Hvordan er det, tingene samler sig? Men det er først, når de rigtig hænger der, at den er helt... At vi faktisk rigtig ser det. Og det er jo sådan, det er med kunst. Man kan godt notere sig, at det er der på nettet, men man kan først opleve det, når man er der. Ja. Så det bliver afslutningen for nu, og dejligt med... Der er hyggeligt, der kommer alle mulige søde kontakter. Så mange dejlige hilsner. Ja. Og tusind tak herfra også, for at I kigger med. Ja. Og farvel og en god eftermiddag. Tak for det. Vi ses snart. Hej Astrid, vi ses i morgen.